Yo. Jeg tænker på, hvad der ligger i tid bare her, mens jeg skyder med min poesi. Hvad har du at sige til mig nu? Jeg ved ikke andet. Jeg kigger ud af det vindue. Hvad siger du til mig? Hvad siger du? Sagde du i går? Jeg ved det ikke. Jeg er bare langsom med det korte hår, jeg. Så jeg flytter skytter der, så jeg spytter det hele, så det lyder fedt. Jeg er lige nummer 1. Men alligevel så ved jeg, det lyder fedt, det lyder fedt i går, det lyder fedt i dag. Sekunder bare an, jeg har den rette sag. Det ligger bagland til mit bagland. Det var bagland op i den flagstang. Jo, for jeg tykker med min egen lille poesi. Jeg ved hvad der ligger i, så hvad har du at sige, jo. Så jeg lykker det, flytter det, lytter det. Hvad det lytter det, hvad jeg spytter til. Du kan ikke kalde mig for hot, men jeg ved det er det næste kamera-spot, som der kan gøre mig hot. Yo, det er freestyle. Yo, slå af.